Claus er jo bare med. Hvor er der sådan en tysk dreng? Tak skal du have. Jeg tror det var meget snart. Det var lige så godt det der. Ej, kæft. Det lyder heller ikke af, det er HT gang 8. Så er det rødt. Så er det godt det her til det. Ja, det kører godt. Godt. Ja, jeg var tyk, så synes jeg gør det godt. Hvor mange gange har du kørt? Jeg har kørt første gang i år der i tirsdag. Det anden gang igen. Men det siger, det var ikke. Nej, ja, det går så godt. Det er rigtig godt. Der er ikke ret mange, der spiller med sådan der. Det kunne jeg heller ikke. Det kunne jeg slet ikke. Du kører meget bedre. Ja. Jeg var også træt i tirsdag. Der kørte jeg mig hårdt. Det er det, der er planen. Det er at folk stille og roligt over. Hun spurgte, om jeg skulle give mig 10 grader. Eller jeg ved ikke, 10 grader. Det er tæt på sig. Du har ikke i sofaen, så bare ligge og putte ud. Du køber sådan et par kliksko. Ja, det skal jeg. Skal jeg have et par kliksko. Ja, det giver også noget. Det første halvår, der havde jeg Ejgil og Theo. Der havde de en konkurrence, hvem der skulle komme mig mest fra hver gang derude. Prøv at tænke sig, jeg har håbet efter Flemming og Lund i et halvt år. Det tog et forsøgværk. Altså, der var ingen med lidenhed. Flemming han sagde, det går bare over. Skal du køre det? Nej, så ja. Så har du for mig krudt. Ja. Det var da helt vanvittigt. Nej. Det finder han ud af, når du ringer.
Alexander her. Og hvad da? Hvorfor kører du der, hvor Alexander her? Det var fordi, han tog til højre. Det er Gert med. Hvad laver du, Claus? Han er jo snart i, hvad var det, 60-70 vi blev enige om? Nej, du er ved at være gammel, det er godt at du skal have hjælp. Er du træt, Gert? De er dampballe dem der. Damper E på, hvad fanden de ellers er. Eller har. Den der, hvor du kører fra, ikke? Så du kører faktisk op, og så kører modsat retning. Og ikke den, du drejer der? Åh, det er det, jeg tror, vi har været. Altså lige når du kommer ud i skoven, så drejer du til højre, og så kører du helt ned i bunden. Ja. Og så op. Ja. Så nu er lige før du begynder at komme over, så drejer du lige til. Ja, det kører vi tit. Når vi tager her tætturen op, den normale vej. Og så kører vi til højre ned og vender dernede. Og så kører vi op, og så inden vi kører ned ad sandbakken, så kører vi ned. Og så tager vi den der skrå op. Endnu bedre. Er det rigtigt, Møller? Vi taler mellem 1 og 5. Jo. Ja. Nej. Det så overlægger helt og fik, så sagde jeg 3. Du er her nemlig. Ja, det så min bror også. Så sagde vi 5. Så går vi rundt med 5. Ja, det kan godt være nu. Så vil jeg lige køre bagved. Det vil jeg sgu ikke være med til. I røven, der sidder på sadlen.
tror jeg, jeg har problemer med gearen eller sådan et eller andet. Når man kører så tæt, så det er ham der foran han laver, det gør man selv. Jeg fulgte dig ind igennem det sand og fuldstændig. Og så hjemme med det der. Hold kæft, når hvor han ryger. Og punktere. Har du en slange? Jeg er ved at falde fra hinanden. Vred den sig, eller? Der er en bold, der går løs på svingeren. Det kan godt ske, at man skal tjekke nogle gange, hvad vi cykler her. Jeg skal snakke med alle jeres koner, hvad de bryder jer med. Stopper. Hvad nu? Vi kører med ind til landevejen, ikke? Så vi stopper hen ved gamle landevej, så kan vi køre ind i gamle landevej. Ja, det er det. Ja, det passer nok til køl. Hvad er det der plan? Jo. Det var ganske fint. Det var en fond, der ville kravle ud.
nu. Ja, de fede, de er måske søde, hva' Claus? Jeg skal i hvert fald med at have en stor kine. Det er den. Det er jo galt. Hvad siger du? Jeg siger, det er dømt til at gå galt, så er ikke det? Nej. Jeg kan styre. Nej. Det kan man altid, indtil man har fået en 2-3 stykker. Ja, det er det. Jeg holder mig skinner, ikke? Du ved. Ja. Det er selvfølgelig, hvad det går galt. Nej, der kommer lige en mere, sådan lidt bagud. Det har jeg gjort med. Kom du op på? Det gør jeg heller ikke. Jeg skal ikke fare noget på foran. Ej, den er sej, den der. Nej, det er sjovt. Der var ingen fart på. Ej, det skal man have. Det spor vi hørte, men træet er godt nok til mountainbike, ja? Nej, der er ikke noget herovre til mountainbike. Nej, det synes jeg jo. Vi har kun vores officielle 14 derovre, men altså man har kørt på den. Nogle gange så bliver den jo kedelig. Ja. Så er vi nødt til lige... Ja, det var bare hvem der. Ikke fordi det er en god bane vi har, det er ikke det. Men altså alt bliver jo kedeligt med tiden. Ja. Nej, vi spiller heller ikke noget af. Nej. Gør vi det? Nej, det Nej, det var bare, jeg tænkte, hun kom det gående. Men altså der er jo sådan, at vi må jo godt køre på menneskeskabte stier. Bare ikke som klub. Der må jo kun køre på vores rute, men jeg kan ikke huske. Når de siger klub, så er der en 20-30 mand, eller sådan, det er helt vildt. Så.
læsebriller på, husk det. Vi kunne jo knuse dig. Han har ingen læsebriller på, husk det. Jamen, det bliver han ikke klar. Han får til Specialized. Det er bare efter. Ej, vi skal jo skaffe en sprittus, så kan han få en Specialized. Altså, når jeg bliver gammel, så vil jeg også have en med afføring i. Men jeg har sagt, du kan bare sige... Hva? Vil du ikke også have en med afføring i, når du bliver gammel? Ja, det skal jeg have. Det kan du. Hvor har jeg set, du har fyldt 46? Det er jeg ikke endnu. Ja, det skal jeg. Så bliver du flyvende, det vil jeg love. Det skal jeg have næste gang. Ja. Det giver noget. Det var det allerførste udstyr, jeg købte. Det var fra Klikskov. Ja. Så sagde jeg, nu skulle jeg til at købe en cykel også. Så havde jeg skole til det. Ja, jeg har været at kigge på den der nye cykel også. Ja. Det står i fattigt hele tiden. Det er sgu ikke cyklens skyld. Det var en gren, du kørte ind i, Møller. Det var en gren, du kørte ind i. Ja, det var faktisk helt træ. Det knækker, ikke også? Hvad med Olle? Han har da gået helt ned, er han ikke? Han har sådan en skyld. Nej, han kommer igen. Jeg er ved at kigge på en anden. Han skal ned næste uge og kigge på en ny. Jeg skulle sgu ned i dag. Ja, i dag, det var sgu i dag. Det er da ikke rigtigt. Nå. Og det, Han har jo også fundet den der. Jeg tror, det var en spot, han havde kigget på. det var også godt. Ja. En skot hvad? Ejgil. Han dummer sig allerede der. Godt, det kører, hva'? Der var den fuldt svømte. Så han er flot Specialized, så siger de, Scott, der virker. Vi må jo knuse dig, mand. Så nogen opdaget. Nej. Scott er en pissegod cykel også. Ja, men det er Jeg jo har ikke haft noget. Det var det første. det er jo derfor, de er verdens største, ikke? Skot og så Ja, træk det er også godt. Ja, det er største. Godt 6.000. De der babycykler, I kører på der. Jeg købte på min, for lige begynde at køre. Du har 7 minutter Jeg nu. var bare stille. Men er den 7 minutter ro der? Du er oppe i bakken, Nej, der er ikke flere bakker. Om næsten er det før på din eller min, det giver det samme. Det kommer det passer med Min år så også. Nu skal vi over på vejen, så kører vi bare til venstre. Så kan de få en kæppe, og så kører bilen i Ja, det er det. Åh, Det var fordi, jeg ville have det her, ja. Det var lige at kigge bag.